Hej alle sammen, velkommen til. I dag skal vi spørge folk om én ting. Hvad er din drøm? Velkommen til Esbjerg, mand. Og hvis du sidder med derhjemme lige nu, så skriv din drøm i kommentaren. Tro mig, vi læser den. Let's go. Når du er væk, føler jeg lidt skyerne de kolder. Jeg tænker målet i dag, det er at prøve at finde nogle lidt yngre mennesker. Fordi for tiden så har vi arbejdet lidt på at få nogle ældre mennesker. Men jeg tænker, at vores fokus det skal ligge mere på de yngre mennesker den her dag. Så lad os prøve at se, om vi kan finde nogle. Vi begynder at lave noget nyt nu her på Hvad er din drøm her på YouTube. Og det er, at vi får videoens quote, eller dagens quote, eller dagens citat, eller videoens citat. Så følg med helt sidst for at finde ud af, hvad det er. Ej. Bro har fået taget hans nummerplade. Jeg tænker ikke, det havde været hans drøm. Du har et spørgsmål, Tobias. Hvad er den største årsag, du møder til, at unge ikke opnår deres drømme? Jeg tror, at den største udfordring eller barriere, som jeg møder, når jeg hører, at folk har en drøm, som gerne vil fuldføre den, det er, at de når til et punkt, hvor de siger, jeg gad sygt godt ekstra y. Men når det så når til stykket, så søger de problemer, i stedet for at søge løsninger. Hvad er jeres drøm, gutter? Jeg vil gerne være forsker. Okay, hvordan kan det være, at du vil være det? Jeg synes bare, det er et spændende område. Hvad er planen så for at få det til at ske? Når jeg er færdig med folkeskolen, så skal jeg videre på HTX. Skal jeg videre derfra, jeg er ikke helt sikker på, hvad det er, jeg skal efter det. Hold kæft, mand. Hvor gammel er du, hvis jeg må spørge? 14. Jeg ved ingenting om forskning. Nok undersøge nogle ting, og jeg ved ikke helt, hvad jeg forsker inden for. Med sådan noget som hjerne eller dinosaurer, du ved, arkeolog og sådan noget. Det lyder meget spændende. Det lyder voldspændende. Respekt for, at du tager det seriøst, mand. Hvis der var en ung gut som dig, som havde nogenlunde samme drømme og samme ambitioner, men som bare lige manglede et skub til at komme afsted, hvad vil du så sige til ham? Jeg vil nok sige, at han ikke skal give op på sine drømme og bare blive ved. Kæmpe. Jeg vil ligeglad med, hvad folk siger, om folk de er nedladende og gør det, han selv har lyst til. Sindssygt. Hey, nokkel på den, mand. Respekt, man. Jeg tror på dig. Bro. Drengen vil være forsker. Hvad er det for? Altså, jeg troede, det var den dårlige Gen Z, vi var spawnet i. Altså, hvad fanden sker der? Bro vil være forsker. Sindssygt. Men som han sagde, lad være med at give op. Lad være med at tænke på, hvad folk de tænker om dig. Vitterligt. Vi lever i 2026. Folk de kan gå og kigge på mig på gågaden lige nu. Om 5 minutter så har de glemt det. Alle tanker omkring dig kan være så pisse ligegyldige. Hvis du har nogle mål, så gå efter det for fanden. Okay. Jeg er spændt på dit spørgsmål nu, Tobias. Hvad håber du, folk føler, når de ser den her video? Meget godt spørgsmål. Jeg håber, at alle dem, som ser de her videoer her, at mennesker føler inspiration og motivation af at høre andre mennesker snakke omkring drømme og ambitioner osv. Og det er også en af grundene til, at jeg altid spørger dem om til sidst, hvad vil du sige til den her person, som havde de samme ambitioner og drømme som dig? Spil klippet her. Hvis der var nogen gut som dig, som havde nogenlunde samme drømme og samme ambitioner, hvad vil du så sige til ham? Fordi så håber jeg nemlig på, at den person hører det og tænker, okay, den her person snakker lige ind i mit. Så kort sagt, budskabet med det er, at jeg håber, at folk de kommer til at føle håb, inspiration og motivation. Så det er ikke fordi, du tjener en masse penge på det her? Jeg tjener ikke en krone på det her. Jeg tjener lyst, og jeg tjener glæde, og jeg tjener selv motivation til at fortsætte med det her. Vi prøver lige at hoppe her en gang. Hvad er din drøm? Min drøm er, at flere mennesker i den her verden vil bruge deres energi på at prøve at skabe positive forskelle. Det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Det elsker jeg. Hvad er planen for at få det til at ske? Det er jo noget med at prøve at tage ansvar for de ting, man gør. Så er det bedre at bidrage med det, man kan, og så sige, så har jeg det mindste gjort, hvad jeg kunne. Der er en masse unge mennesker, som drømmer om at starte deres eget, og ligesom at prøve at gå efter deres mål og ambitioner. Men der er også rigtig mange, som ikke tør ligesom at komme afsted. Hvis du skulle snakke ind i alle de unge menneskers hjerter i dag, hvad vil du så sige til dem? Man er i stand til, og man kan meget mere, end man selv tror. Men man finder først ud af, hvor meget man kan, når man først kaster sig ud i det. Og det lyder virkelig som sådan noget. Men det er totalt rigtigt også. Men man skal ikke være så bange for at kaste sig ud i ting. Det værste, der kan ske, det er, at du laver en eller anden fejl, og så du skal bare ikke gentage det. Og en af de ting, jeg også har med i den her video, sådan nøglen i den her video, det er, at folk de leder tit efter problemer, i stedet for at lede efter løsninger. Jeg kommer til at tagge jer ned på den her video også, så folk de kan komme ind og tjekke jeres profil ud og så videre. Så tusind tak for snakken. Tak. Det er det, jeg mener. Altså mennesker som ham også, som har ambitioner, og mennesker som ham, som bare prøver, i stedet for at låse sig fast i, at det her, det kan jeg ikke, og leder efter problemer. Elsker det. Der findes ikke noget federe. Altså virkelig, elsker det. Lad os komme videre. Tobias, jeg har faktisk tænkt på noget. Der er rigtig mange mennesker, der tror, at deres drøm er en kæmpe, kæmpe beslutning. Men det er det fandme ikke. Altså, en drøm starter med små skridt og små beslutninger, der fører til en stor ting til sidst. Så lad være med at lade det her med din drøm og alt muligt skræmme dig. Altså, du kan jo altid starte småt, og du skal starte småt. Du kan ikke starte stort. Altså, der er ikke nogen, der bliver musiker på en dag. Der er ikke nogen, der bliver forsker på en dag. Og der er heller ikke nogen, der bliver politibetjent på en dag. Det er en proces. Alting er en proces. Så du er nødt til at tage små skridt ad gangen, og lad være med at lade ordet drøm skræmme dig. Så nu står jeg her med paraply, selvom jeg er alene i min lejlighed. Vi har også lige videoens quote. En drøm er ikke noget, du finder. Det er noget, du indrømmer. Og det mest uhyggelige ved at indrømme det, det er, at du ikke kan lade som ingenting længere. Tænk lidt over den. Jeg ved, du har haft en lang dag.